De seneste par Dress to Impress-videoer, de har handlet rigtig meget om Halloween, men nu er Halloween altså overstået. Nu er det slut, nu skal vi til at finde på noget andet, og I er selvfølgelig som altid super klar med udfordringer til mig. I dag er udfordringen, at jeg skal prøve at lave forskellige Disney-figurer som outfits i Dress to Impress. Det har jeg jo lidt prøvet før, men jeg har ikke lavet dem alle sammen. Og jeg synes, det er en super god udfordring, og det glæder jeg mig bare helt vildt meget til. Jeg ved ikke endnu, hvilke figurer jeg vil lave, fordi jeg vil prøve at lave nogen, der ligesom passer allerbedst ind i temaet. Og den her gang er temaet musical. Hvilke Disney musicals har der været? Der har været Into the Woods. Aladdin. Aladdin har været en musical, åbenbart. Så jeg tænker, at jeg skal lave Jasmine. Jeg tror ikke, vi har noget hårdt at minde om hendes, men det her, det kunne måske være noget. Jeg ved i hvert fald ikke rigtig lige, hvad det ellers skulle være. Så det her, det er nok det, der minder mest om. Måske vi skal have noget pandehår på. Ja, så skulle det måske være det her. Men hold da op, det er der ikke særlig meget i, det her. Eller den der. Den er heller ikke dårlig. Lad os vælge den også. Så vælger vi bare det her ansigt, fordi det kunne være hvad som helst. En lidt mørkere hudtone måske. Okay, nu skal vi have en top, og jeg tror... Og det her, det er ikke det. Den ligner ikke så godt, men jeg synes, stilen ligner ret godt. Jeg tror, vi vælger denne her farve. Ja, stilen ligner meget godt, vil jeg sige. Men kan vi få nogle ærmer til, som der ikke er særlig meget top på? Det tror jeg ikke, vi kan. Sådan nogle korte ærmer, der er ikke rigtig... Så skulle det være sådan noget som det her, ikke? Lad os lige tage dem indtil videre, og så se, om vi kan finde nogle gode bukser. Jeg tror måske ikke, vi finder noget, der er meget bedre end de her bukser. Og den kan jeg ikke lide. Cargos. Nej. Jeg tror ikke rigtigt, jeg kan se andre bukser, som skulle være bedre. Så skal vi gå ind og kigge på vores kode-items måske. Og det er der bare ikke. Jo. Kan vi sætte flere bukser oven på hinanden, for at få et lidt mere fuldt look? Så dem her måske. Og der er også dem der. Ja. Jeg føler lidt for, at vi skal have sådan et guldbælte af en art. Det her, det stikker sådan lidt udenfor, ikke? Lad os lige se, hvad vi ellers kan finde af bælter. Jo, det er svært det her. Det er svært at få noget til at ligne nogle bestemte. Der er også det her lille bitte bælte, som man stort set aldrig kan se. Det sidder helt deroppe. Altså, det er jo ikke værd at spille tid på det, vel? Vi skal have nogle sko. Hun har bare sådan nogle flade sko. Kan vi overhovedet få det i Dress to Impress? Det er jo ikke dem der, vi skal have, vel? Måske er bare tær i virkeligheden er bedst. En halskæde skal vi have. Nej, jeg har ikke mere tid tilbage. Nej, jeg har brugt alt for lang tid. Jeg fik ikke engang hendes hårbånd i. Eller ørering. Eller halskæde. Okay, det er sikkert en musical. Jeg ved ikke, hvilken musical du kommer fra. Altså, jeg har jo ikke... Jeg har ikke set så mange musicals. Tak fordi du skriver, hvor du kommer fra. Ursula fra Den Lille Havfru. Du får 5. Det ligner Ursula. Det kunne det sagtens være. Og fedt med den kjole der, der var sådan lidt... Den er sådan lidt blæksprut over det hele, ikke? Ja. Du kunne sikkert også godt være fra en musical. Du får 4. Jeg føler, det ser genkendeligt ud, men jeg ved ikke hvorfra. Nej. Nu er det mig. Jeg gider ikke skrive, hvem jeg er. Det må I selv gætte jer til. Ja, dame! Det er Jasmine! Hun kunne genkende det. Du er... Den lille røde hætte, uden hætte på, eller hvad? Det ser genkendeligt ud. Ja, det er faktisk virkelig flot med de her farver her. Nej! Hashtags! Jeg ville så gerne vide, hvem det var. Men det kan godt være, at det er fra Into the Woods. Det var den første, vi sådan ligesom kiggede på. Det er vist nemlig en musical-version af Den Lille Røde Hætte. Ja, jeg ved ikke, hvor du kommer fra. Det ser også lidt uhyggeligt ud, når du gør det der. Så meget skal du ikke bukke din fod. Wizard of Oz. Okay, det var ikke Into the Woods. Fair nok. Den har jeg altså ikke set. Jeg har heller ikke set det der. Du, stop med at putte mikrofonen lige ind i hovedet. Jeg ved ikke. Altså, det er svært at bedømme folk, når man ikke ved, hvor de kommer fra. Hende der ligner Gurli Genetik i fint tøj. Jeg ved det ikke. Du er musical-tilskuer måske. Ej, wow. Det ser ret cool ud. Jeg hader, når det klipper, men det ser... Hvad er du? Matilda. Det siger de alle sammen. Det bliver bare 3. Jeg synes, Matilda kan se ud på mange forskellige måder. Jeg ved ikke engang, hvem Matilda er. Adele? Har Adele været med i en musical? Ej, det ved jeg jo ikke. Jeg kunne sagtens tro på, at det var hende. Men jeg kan ikke genkende hende fra en musical.
Men vinderne er... ja... Nogenlunde færre, måske. Jeg ved ikke, hvor de to andre var fra. Den ene siger, hun var Mathilde. Jeg kom på femtepladsen. Det er okay. Taget i betragtning af, at... Ja, jeg ved ikke rigtig, hvad det er, hvad jeg ligner. Og jeg har ikke hendes hårbånd, eller hendes smykker, eller noget som helst. Jeg har ikke engang taget sko på. Jeg håber, at jeg kan lave et lidt mere gennemført outfit i næste runde. Okay, næste tema er Gothic Romance. Og jeg sad lige og kiggede, hvilke Disney-karakterer kan være gotiske. Og så tænkte jeg på hende der, Isma. Eller Ysma. Hvad hedder hun? Isma? Fra Kejserens nye flip. Så hende tror jeg, jeg vil prøve at lave. Og nu skal det man bare gå stærkt, ikke? Vi skal have nogle rimelig crazy øjne, hvis vi kan få lov til det. Det ved jeg ikke. Jeg ved faktisk ikke engang, om det er overhovedet worth at gå i gang med at lave et særligt ansigt. Men de her øjenvipper, de ligner faktisk lidt hendes. Men munden bliver nok svær, fordi hun har en rimelig crazy mund. Jeg laver bare sådan en mund der. Så gør vi sådan der, og så vil vi gerne have... Der er kommet alt muligt fedt makeup, mand. Som man også kan ændre farven på. Ja, det... Ej, og den der kunne det også godt være. Jeg ved ikke. Jeg vil også gerne give hende en næse. Måske vil jeg ikke give hende en næse i virkeligheden. Jeg dropper næsen. Det ser simpelthen mærkeligt ud. Jeg er færdig her. Jeg ved ikke helt med håret. Hun har sådan lidt mærkeligt hår, der bare stikker op. Ja, hvad vælger vi der? Er det bare en hestehale, hun skal have? Eller den der? Det må da næsten være det. Nu skal vi lige have den anden af først. Hvor blev den af? Væk med den. Sådan der. Det må være det, der ligner allermest. Så har hun sådan en mærkelig krave. Den ved jeg ikke, hvordan jeg skal lave. Jeg tror, vi starter med kjolen. Nu skal det gå stærkt, ikke? Denne her, den ligner ret godt, hvis jeg selv skal sige det. Sådan der. Og man kommer ikke til at kunne se det hende jo, fordi vi har heller ikke sådan nogle kæmpe øreringe, som hun har. Skoene, det bliver dem her. Og de måske ikke er sko på, for de stikker igennem kjolen. Jamen, altså, jeg tror bare, vi skal være glade for, at vi selv ved, hvem det er. Fordi det bliver en umulig mission at få andre til at gætte det. Har vi en pelskrave af en art? Det har vi altså ikke. Men det kunne måske være sådan en her. Indtil vi lige har fundet noget andet, måske i hvert fald. Og det her, det er det sværeste jo. Der er jo ingen Ismas ting, der ligner. Det kan jeg jo ikke, det her. Jeg kan ikke engang lave noget særligt spændende med kjolen eller noget, for at få det til at ligne. Åh, hun har sådan en sort pandebånd. Okay, det er grimt, men det skal vi have. Vi skal bare have det. Og så laver vi alle sammen samme farve. Bum. Ja, jeg ved ikke, hvad jeg har gang i. Jeg tænker også bare sådan noget af det specielle ved hende. Den her kunne vi give hende på. I stedet for den der jakke der. Det ligner meget mere. Oh my god, den er jeg glad for, jeg lige fandt. Jeg var i gang med at sige noget. Jeg kan ikke huske, hvad det var. Det er ikke vigtigt. Vi har fundet en krave. Også der er fjer på og sådan noget, ikke? Vi kan også få den til at blæse. Det tror jeg er langt mere hende. Og vi kan fjerne kappen. Så ligner det jo endnu mere. Jamen, jeg kan ikke fatte, jeg er så heldig lige at finde sådan en her. Men jeg finder nok ikke de der øreringe der. Det gør vi nok ikke. Hun har sådan nogle store bowlingkugle øreringe. Vi kunne give hende den her på, og så gøre den samme farve som kjolen. Jeg ved bare ikke lige, hvilken af en af dem her kjolen er. Jeg har travlt nu. Jeg har travlt. Ja, den der. Ja, fordi der er nemlig sådan en... sådan en streg der. Vi har gjort lidt ekstra i hvert fald. Skal vi give hende en taske? Vi kan ikke nå at give hende en taske, vel? Jo, hvis vi vælger den her, og vi gør den her farve, eller den der. Nej! Ikke den! For alt i verden, ikke den! Wow! Okay, det er et flot outfit. Hun får faktisk 5. Der er gjort kreativ brug af både prints og farver, der matcher. Det synes jeg faktisk er super godt klaret. Det er mig. Jeg ved ikke rigtig, om jeg tør at skrive noget overhovedet. Vi sætter den her post på. Jeps. Sådan. Der er ikke nogen, der kan se, hvem hun er. Nej, hvor fint. Et lille par. Det er cute nok. Jeg ved ikke, om jeg synes, det er så specielt. De kan godt få 4. Jeg tror... Altså, han trækker lidt ned ham der. Det gør han altså, selvom de er et par. Dama, hun er så god til det der med mange lag. Det bliver også 5 herfra. Jeg synes bare, når jeg laver mange lag, så ligner det bare tis. Men det her, prøv lige at se. Ej, det er også godt. Hun har taget katten med. Ikke lige så godt. Jeg vil sige, hun kan godt få 4. Stå lige stille, så man kan se dit outfit. Helt ærligt. Okay, der er også flere forskellige prints her. Du var ikke klar.
Ej, du kunne godt have brugt flere lag, eller hvad? Det bliver også fire, tror jeg. Jeg tror, at det har været et rimelig nemt tema. Der er rigtig mange, der kan finde ud af at gøre det godt. Ej, også her. Ej, det bliver endnu en femmer, tror jeg. Også de her blomster, hun har taget med. Wow. Lidt creepy ansigt, men altså. Who am I to judge, ikke også? Jeg skal ikke komme her og dømme folks creepy ansigter, når jeg selv ligner en kartoffel. Wow. Okay, det ser også vildt ud. Det er ikke lige så godt i forhold til clipping. Det er ikke lige så godt udført, men den er virkelig også god, så det bliver også en femmer. Lidt basic. Jeg tror faktisk, det vil jeg nøjes med at give en treer. Altså, det er lige før, det bliver en toer. Fordi der er ikke så mange ting på, som de andre. Men hvis der havde været flere ting... Altså, nogle gange skal man bare proppe ting på, tror jeg. Tilfældige ting. Ej, hende, hun er også god. Det ligner en af dem, vi har set. Jeg føler, at der er også lidt færre ting på. Jeg tror, i det her tema, der tror jeg bare mange ting at win. Og jeg havde heller ikke selv mange ting på. Prøv lige at se også her. Hvordan laver man det der? Ej, det er virkelig flot. Hvorfor er folk så gode til det her tema? Har de øvet sig på forhånd? Jeg vil sige, at jeg havde lidt en ulempe i og med, at jeg skulle ligne en Disney-figur, ikke? Okay. Der var flere, jeg havde set op på det podie der. Men fair nok. Vent, jeg kom på fjerdepladsen. Som Ysma. Ja, okay. Jamen, det bliver spændende at se næste runde, hvem vi skal lave som Disney-figur der. Oh my god. Næste tema, det er som en gave til den her video. Kostymeparty. Okay, ved I hvad? Så har man jo ligesom frit valg på alle hylder, ikke? Ved I hvad? Jeg tror, jeg vil vælge Snehvide. Jeg ved ikke, om det er en dårlig idé. Men jeg kunne vildt godt tænke mig at vælge Snehvide. Jeg tager simpelthen den allerlyseste hudfarve her, fordi det er jo ligesom hendes kendetegn. Og så skal hun bare se glad ud med røde læber, tror jeg. Er det ikke sådan, Snehvide ser ud? Det kunne være, at jeg skulle lade være med at stole for meget på mig selv, og så rent faktisk lave en Google-søgning. Altså jo, hun har røde læber. Den der, det bliver Snehvide. Så vil vi gerne have noget sort hår. Det kunne godt være det her, det tager vi lige indtil videre. Men der er sikkert noget, der er bedre. Husker det da i hvert fald lidt, som om der er noget, der er bedre. Måske den der. Okay, måske var der ikke så mange, der var bedre. Der er også den der. Tager bare alle sammen. Jeg kan bare bede om det. Jamen, nu har vi tre frisyrer på, og jeg synes, det fungerer. Det ligner Snehvides frisyrer. Okay. Nu skal vi have en top. Og så skal vi have nogle ærmer. Er der en top, der sådan har en streg i midten? Det ved jeg ikke. Det har vi ikke tid til at kigge på. Det kunne godt være den her, kunne det, ikke? Kan vi lave et Snehvide outfit? Nej, det kan vi ikke. Nej. Dem vil jeg ikke have. Du er ikke væk. Hvad med ærmerne? Er det dem her, vi går med? De ligner lidt sådan noget Snehvide-agtigt. Det er lidt forskelligt, hvilken farve den ser ud til at have, de her ærmer. Så vi vælger bare en. Så vælger vi den her indtil videre. Den er faktisk lidt mørkere. Lad os lige prøve med sådan der. Og så skal vi have en nederdel. Vent, har vi overhovedet sådan en lang nederdel, der bare er en nederdel? Vi har jo... Måske er den, vi skal gå med, det er den herinde. Den her, fordi den kan jo være kun nederdel. Skirt only. Bum bum. Okay, det er jeg ikke helt sikker på. For den sidder bare et lidt dårligt sted, for at være ærlig. men vi bruger rigtig lang tid lige nu, så jeg skal lige overveje. Hvad er vigtigst? Er det vigtigst, at vi får en anden nederdel? Er det vigtigst, at vi lige finder et pandebånd af en art? Kan man godt vælge kun nederdelen her? Nej, det synes jeg ikke rigtig, man kan. Vi skal finde en sløjfe, vi kan tage på hovedet. Dem kan jeg simpelthen aldrig finde. Den her, den tager vi lige indtil videre. Fordi nu ved vi i hvert fald, at vi har den, ikke? Jeg vil ønske, at vi også kunne putte noget rødt på ærmerne der. Måske vi kan det, hvis vi putter nogle andre ærmer i. Okay, det er også flot det her. Men det var måske ikke lige det, vi ledte efter. Har vi flere puffærmer? Lad os lige kigge herover. Den her top tror jeg faktisk er bedre. Og den kommer også til at gå ned i at klippe der. Det ved jeg ikke, om jeg godt. Nej, det der skal vi slet ikke have på. Vi har 7 sekunder tilbage. Der var et eller andet, vi ikke fik fat på. Der var flere ting, vi ikke fik fat på, faktisk. Jeg synes bestemt, man kan se, hvem jeg er. Okay, så starter vi med mig. Det er lidt ærgerligt, en klipper. Jeg ville gerne have haft en anden. Og jeg kunne have taget æblet. Er æblet der ikke stadig? Ej, det ville jeg virkelig ønske, at jeg havde hentet eller valgt. Nej, hvad? Hvordan kan man det? Nej, du er en kakelak simpelthen. Altså, jeg synes, du er alt andet end en kakelak. Hvordan laver man den der? Fortæl mig det lige som kommentar. Okay, du er en kat med røde sko. Ja,
Er det måske katten fra Alice i Eventyrland? Jeg er lidt i tvivl. Nej, prøv lige at se den zombie der. Ej, den er også god. Jeg elsker det her tema. Det kunne vi godt sådan have halvdelen af gangene. Det ville være helt fint med mig. Okay, hun er en eller anden heks. Måske en særlig heks. Hermione. Okay. Jeg synes ikke rigtigt, det er hendes hårfarve. Hun ligner lidt en blanding af Hermione og hendes kat. Måske. Du er også en cupcake. Hvor har I fået den? Eller, okay, du er et græskar. Jeg synes ikke rigtigt, jeg kan se, at det skulle være et græskar. Jeg ville nok have gjort andre ting, hvis jeg skulle være et græskar. Jeg synes, du er en orange kage. Hvilket der selvfølgelig heller ikke er noget galt i. Ja, endnu en zombie. Jeg synes ikke, den er lige så godt udført som den anden. Den anden var lidt bedre, men jeg kan godt se det. Jeg synes, det er mega fedt, når folk har den der kjole, og så laver noget blodagtigt ud af det. Den burde jeg altså også selv få sparet op til. Wow, okay. Det er den sygeste pirat, jeg nogensinde har set i Dress to Impress, det her. Prøv lige at se, og så med det her print. Nej. Okay, to be fair. Vi har også først lige fået pirat-itemsene, så det har været svært at lave en bedre pirat før det. Men det så virkelig godt ud. Hende her ved jeg ikke, hvad jeg er klædt ud som. Rapunzel i sort. Ej, den må du længere ud på landet med. Det er et flot outfit. Men du skal ikke kalde det Rapunzel i sort. Det er mærkeligt. Nej, endnu en cupcake. Lad være med at sige, du noget andet. Bare sig, du er en cupcake. Cupcake joined late. Okay. Jeg kan godt se, det er ret simpelt. Man har ikke haft tid til mere. Fair nok. Men hvordan bliver man en cupcake? Er det over ved siden af hotdoggen, eller hvad? Men vinderne er... græskarret. Åh, gud. Jeg er da blevet placeret. Jeg kom da i hvert fald lige på en tredjeplads der. Min bedste placering i dag. Ja. Yeah. Men hvor var det super fedt at prøve det her igen. Altså, jeg har lyst til at gøre det igen. Bare for at presse mig selv og for at se, om jeg kan gøre det endnu bedre. Hvis du har nogle særlige karakterer, du synes, jeg skal prøve at klemme ud som, så må du helt vildt gerne skrive det som kommentar. Og ellers så skal du have tusind tak, fordi du har set med. Ha' en mega dejlig dag, og så ses vi forhåbentlig i min næste video.